Hej med dig, og velkommen til min allerførste videoblog. Jeg hedder Dennis, og det er mig, der har hjemmesiden dslj.dk, hvor du måske lige nu sidder og ser det her videoindlæg. Hvis ikke, så kan det være, at du har fundet det via Twitter eller via Facebook, hvor du også kan finde mig. Hvis du har lyst til at få en besked hver gang, jeg laver sådan et videoindlæg her, så kan du følge mig på Twitter eller blive ven med mig på Facebook. Det kan du se på min hjemmeside i højre side, der er et link til mine profiler. Som sagt, så er det min første videoblog, så jeg vil lige give en lille introduktion til, hvad det er, jeg planlægger at gøre med den her. Jeg forestiller mig et format, hvor jeg starter med at snakke lidt om løs og fast, ligesom jeg gør nu. Og så vil der være et musisk indslag til at afslutte med, et nummer, jeg selv spiller. Det kan være noget af mit eget, det kan være et covernummer, det skifter. Jeg kan ikke love, at der kommer et nummer hver eneste gang, jeg laver et videoindlæg, men jeg skal da prøve at se, om jeg ikke godt kan nå at få lavet et hver gang. Jeg forestiller mig, at jeg laver et videoindlæg en gang om ugen, som typisk vil udkomme på søndagen. Hvor længe jeg vil gøre det, det kommer an på dig. Så længe du er med til at kommentere på min blog, hvis du synes, jeg spiller godt, så skriv, at du synes, jeg spiller godt, eller hvis du synes, jeg spiller elendigt, så skriv det, at jeg synger elendigt, et eller andet. Alle kommentarer er velkomne. Eller hvis du har et forslag til et nummer, jeg skal spille næste gang, så skriv det. Alt er velkommen. Så længe du gider at engagere dig en lille smule, kom med en kommentar, og vi kan snakke lidt frem og tilbage. Jamen, så længe synes jeg, det er sjovt at lave det her. Det er jo kedeligt, hvis man ikke får noget respons på det, man laver. Så længe der er lidt respons, så ser vi, hvor længe det var ved. Indholdet af min snak vil typisk være musikrelateret på en eller anden måde, men det kan være alt lige fra promovering på sociale medier, til marketing, til teknik, til guitarpedaler, bas og ja, hvad vi ellers skal finde på. Hvis der er noget, du har lyst til at høre mig snakke om, jamen så skriv også en kommentar om det, så finder vi ud af det. Jeg tror bare, jeg vil springe hastigt videre til dagens sang, som er et gammelt nummer, og jeg mener det fra 95, da Kim Larsen udgav sin plade, der hedder Værsgo. Og det er et nummer, jeg faktisk rigtig godt kan lide at høre, så nu tænker jeg, nu vil jeg prøve at spille det. Og det er et nummer, der hedder Hvis din far giver dig lov. Jeg håber at se en masse kommentarer på min blog. Og ellers så lad os springe ud i det. Vi ses. Hej. Hvis din far giver dig lov, når du så med mig i skoven, og din mor hun siger ja, ja, så bliver der fugle sådan på oven. Så du bare ind og spørg, de vil ikke sige nej, nej, for de stoler på dig, men de kender sgu ikke mig. Hvis din far